Den 5. juni, grundlovsdag, skal der være folketingsvalg, og Kanal Roskilde har inviteret spidskandidaterne for de forskellige partier i studiet. Og i dag er turen kommet til Naser Khader fra Det Konservative Folkeparti. Velkommen til. Tak skal du have. Hvorfor er det, du har gået ind i politik? Det gjorde for mange, mange år siden. Jeg blev politisk aktiv allerede efter gymnasiet, og det var min samfundslærer, der synes jeg havde så mange holdninger til samfundet, at jeg burde gå ind i politik. Og det gjorde jeg så, i øvrigt af det, når jeg er ude til gymnasier og handelsskoler og andre uddannelsesinstitutioner, der opfordrer jeg eleverne, de studerende, til at melde sig ind i de politiske partier. Kun 3% af den danske befolkning er medlem af de politiske partier. Og det synes jeg egentlig er ærgerligt, at det kun er 3%, der er politisk aktive. Flere burde være det. Men jeg meldte mig ind og var passiv medlem i nogle år. Og så begyndte jeg at komme til spændende møder. Og så begyndte jeg at blande mig i debatterne. Og så var der nogen, der opfordrede mig til at stille op til valg. Jeg havde egentlig ikke forestillet mig at blive politisk aktiv. Da jeg læste på universitetet til Kant Polit, Københavns Universitet, der var min drøm at blive ambassadør for Danmark et eller andet sted i verden. Måske i Mellemøsten, for jeg kan også arabisk. Men det blev så politik, og nu har jeg været politiker i mange år efterhånden. Og der er ting, jeg brænder for. Det er Danmark, Danmarks fremtid, vores demokrati. Hvordan skal vi leve sammen i fremtiden på trods af de forskelle, der er. Og det optager mig rigtig meget, og derfor bliver jeg ved. Du har jo skiftet parti nogle gange. Først var det Radikale Venstre, og så var du med til at stifte det, der nu hedder Liberal Alliance, og så Konservative. Hvorfor har du skiftet partier? Jamen, man bliver klogere med tiden. Altså, jeg har også ændret mig i forhold til integration. Jeg kom til Danmark som demokratisk analfabet. Jeg anede ikke lidt om demokrati og foreningsliv. Jeg lærte sproget, jeg blev integreret, jeg har flyttet mig fra min egen baggrund. Så jeg har været i bevægelse under hele mit liv og har været meget, meget nysgerrig. Og det er jo sådan, at det, der gjorde, at jeg ikke længere kunne være medlem af Det Radikale Venstre, som jeg havde været medlem af i 22 år, det var Mohammed-krisen. Vi var meget uenige om, hvordan vi skulle håndtere krisen. Jeg er født og opvokset i Mellemøsten i ufrihed. Det ord, jeg hørte allermest under opdragelsen, det var hold kæft. Lad være med at sige, hvad du mener. Det var for farligt. Så det med ytringsfriheden? Ytringsfriheden har optaget mig rigtig meget. Og der siger jeg, i Danmark er det sådan, du må sige, hvad du vil, tegne, hvad du vil, skrive, hvad du vil, mene, hvad du vil, så længe du ikke opfordrer til vold. Og der går grænsen. Og der blev jeg uenig med Det Radikale Venstre og følte mig hjemløs. Og talte med de konservative om at blive medlem hos dem. For Mohammed-krisen gjorde mig værdikonservativ. Altså, der er nogle værdier, der er bedre end andre. De demokratiske værdier er bedst. Jeg er ikke tilhænger, at alle kulturer er ligestillede. Der er nogle kulturer, der er bedre end andre. De demokratiske kulturer er bedst. Men så kom Anders Samuelsen og Gitte Seeberg og foreslog, at vi skulle danne et helt nyt parti. Og det gjorde vi. Men da partiet blev liberalistisk, så kunne jeg ikke længere være med, og så gik jeg over til de konservative. Og der har jeg været i 10 år nu. Jeg har lige haft 10 års jubilæum hos de konservative. Men jeg vil sige noget om det at skifte parti. Det er ikke nemt. Det svarer faktisk til et ægteskab og skilsmisse. Det er ikke nemt at forlade et parti. Man forlader en hel familie. Men nogle gange er det faktisk bedre for børnene, for ægteskabet, at man forlader ægteskabet, end at blive et ulykkeligt ægteskab. Så det er ikke noget, man bare gør. Det er noget, der kommer efter mange overvejelser, måske langtidsovervejelser. Men jeg mener, det er mere troværdigt at forlade et parti, man stort set er uenig med, end at blive der, fordi man altid har været. Men hvad er det vigtigste ved Det Konservative Folkeparti, som er vigtigt for dig? Noget af det vigtigste ved at være konservativ, det er det, vi kalder for generationskontrakten, der går ud på. Vi har fået overdraget det her land fra tidligere generationer. De har kæmpet for det her land og dets værdier, kultur, velfærdssamfund osv. Jeg synes, det er enormt vigtigt, at vi viderebringer det her land til den nye generation, til vores børn og børnebørn i god stand. Det er det, der hedder, vi forandrer for at bevare. Det er enormt vigtigt, at de næste generationer får et godt land, både hvad angår miljø, klima, kultur, sprog.
Især fordi vi er et meget lille land, et lille sprogområde. Og der er det konservative et parti, der virkelig kærer sig for fædrelandet. Og det er også noget af det, jeg går ud og siger, når jeg til politiske debatter. Jeg har kun én mærkesag, og det er Danmark. Og det siger jeg, fordi jeg har rejst rigtig, rigtig mange steder i verden. Jeg har kun kunne finde Danmark et sted i verden, og det er Danmark. Jeg elsker Mellemøsten i Mellemøsten. Og jeg kan godt lide Danmark i Danmark, Japan i Japan. Det der med, alt bliver lige og dermed ligegyldigt udvæsket, det er ikke tilhænger. Vi har et unikt land, som vi skal passe på at værne om. Og så er det enormt vigtigt, at folk, der kommer udefra, at de efterhånden, ligesom mig selv, tager hele den danske kultur til sig og de danske værdier. Man skal ikke nulstilles, man skal ikke fornægte ens baggrund, men det er enormt vigtigt, at man tager hele Danmark til sig. Og det synes jeg, mange ikke gør. Og det er noget af det, jeg opfordrer dem til. Men der er jo mange borgerlige partier i den her valgkamp, og der er mange, som har, hvad skal man kalde, menneskefjendske holdninger. Hvad er din holdning til kvoteflygtninge? Jamen det er jo sådan, hos det konservative, der er det enormt vigtigt at finde den rette balance. På den ene side siger vi, folk, der vil Danmark, folk, der bidrager positivt til Danmark, folk, der elsker Danmark, dem skal vi omfavne. Deres indsats skal påskyndes. Men de, der ikke bryder sig om det her samfund og dets værdier, de, der hader demokratiet her, de, der hader kønsligestilling, frihedsværdierne, dem er vi kompromisløse overfor. Der siger vi, hvad laver I her, hvis I ikke kan lide meget af det, der er i det her samfund? Så det er enormt vigtigt at finde en balance mellem omfavne dem, der vil Danmark, og så være kompromisløse overfor dem, der ikke vil Danmark. Og i forhold til kvoteflygtninge, jeg mener, vi skal sige nej til folk, der kommer selv som flygtninge. Fordi dem, der har mulighed for at komme til Danmark, det er dem, der har råd til at betale menneskesmuglerne. Du kan ikke komme til Danmark uden hjælp fra menneskesmuglerne. Det vil sige, at du skal have en 10-15.000 dollar per person for at komme til Danmark. Og det synes jeg ikke er fair over for en kvindelig syriske flygtning, jeg mødte på gaden i Beirut for en 3 år siden. Hun stod og solgte tændstikker, cigaretter og klædes for at klare sig. Kom snakke med hende. Det viste sig, at hun havde undervist på universitetet i Damaskus, havde mistet sit hus, sin mand og var flygtet med sine 3 døtre til Beirut. Og der får man ikke noget hjælp. Der skal man klare sig selv. Hun stod der og solgte en masse ting for at klare sig. Hende kunne jeg godt tænke mig til Danmark. Hende kunne jeg godt tænke mig at komme til Danmark, men hun har ikke råd til at give 4 gange 15.000 dollar for at komme til Danmark. Derfor siger jeg, jeg synes ikke, vi skal acceptere, at folk kommer selv, men vi skal tage ned til flygtningelejrene og hente folk derfra. Så jeg er tilhænger af, at vi kun tager imod kvoteflygtninge. Så ved vi, at de rigtige flygtninge. Folk, der er i nød. Folk, der er i nød fra lejrene. Og så underminerer vi menneskesmuglernes forretning. Folk risikerer ikke at drukne i Middelhavet eller blive udsat for seksuelle overgreb på vejen hertil. Og der vil faktisk være større folkelig opbakning blandt danskerne, hvis man henter folk fra lejrene og at de kommer selv. Men hvad med den danske velfærd? Man taler jo om, at der bliver mange ældre, flere og flere ældre og flere og flere, som er multisyge. Mm. Og børnene har det jo heller ikke for godt i institutionerne. Men kunne man ikke integrere flygtningen noget bedre, sådan så der blev noget mere arbejdskraft i fremtiden? Jo, det er også det, vi gerne vil. Noget af det vigtigste, når man kommer til det her land, det er, at man kan være aktiv og bidrage til det her samfund så hurtigt som muligt. Altså, jeg startede min karriere, hvad angår indvandrer- og flygtningepolitik, faktisk i Roskilde og på Sjælland. Mens jeg læste til polit, der arbejdede jeg som tolk. Flygtningehjælp havde kontorer i Algade. Der tog vi imod mange af de flygtninge, der kom i 80'erne og 90'erne. Og der oplevede jeg, at vi pakkede folk ind i vand. Vi krævede ikke noget af dem. Så sagde vi til dem, du kan ikke det ene og det andet og det tredje, du skal parkeres på overførselsindkomst. Og det skal vi væk fra. Vi skal sige til folk, du kan godt, du skal ud, du behøver være på fuld tid, bare lidt. Især kvinderne, fordi kulturbærer, det er vigtigt for dem og deres børn, at de er aktive i deres samfund. Jeg synes, det er en falliterklæring, at 3/4 af de somaliske kvinder, palæstinensiske kvinder, irakiske kvinder er på overførselsindkomst.
Det er skidt for dem. Men hvad kan man gøre ved det? Jamen, der er det, vi går ind og siger, vi bliver nødt til at kræve af dem. Det er derfor, vi har kontanthjælpsloft, vi har integrationsydelse. Det kan nogle gange være motiverende for folk at komme ud og tage imod et arbejde. Hvis du får en overførselsindkomst, hvor der ikke er en stor forskel mellem det og det, du får ved at gå ud og arbejde som rengøringsassistent eller kassedame, så er der nogen, der ikke mener, at det kan betale sig. Og derfor er det vigtigt, at der er et økonomisk incitament til at komme ud og arbejde. Og det er faktisk det, der er baggrund for mange af de stramninger, vi har lavet den her regering. Det er med udgangspunkt i de mange fejl, vi begik i 80'erne, 90'erne og 00'erne. Hvad så med sundhedsområdet? Mener du, at man skal bevare regionerne? Nej, det mener jeg ikke. Regeringen har lavet en aftale med Dansk Folkeparti om en sundhedsreform, der egentlig ikke handler så meget om selve sygehusene. Sygehusene skal bevares, også Roskilde sygehus. Den skal ikke nedlægges. Det er jo også en garanti, som regeringen er kommet med. Men det, derimod, altså folk faldt i den trekant, som mellem den praktiserende læge, sygehuset og kommunen. Og det er faktisk en reform, der handler om at gøre noget ved de folk, der har været inde i sygehusene. Og derfor, jeg mener ikke, at regionerne har løftet den opgave ordentligt, også fordi der har været meget stor forskel fra region til region. Men risikerer man ikke, at det med statslig styring, så smører man det hele tyndt ud over hele landet, altså, og så bliver det alligevel, så bliver der ulighed mellem provinsen og... Nej, men kommunerne får meget mere at skulle have sagt i den kommende sundhedsreform. Og det vil sige, at det bliver ikke udelukkende statsligt. Og i forhold til visse områder, der har været behov for statslig styring. Altså i forhold til kræftbehandling og i forhold til andre anlæggende på sygehuset. Der har været for store forskelle mellem de forskellige regioner. Og det, jeg mener, at alle de, der bor i Danmark, uanset om de bor ved udkantsdanmark, vandkantsdanmark, eller de bor midt i København, de skal have nøjagtig samme behandling på sygehusene. Hvad er så din holdning til forebyggelse? Fordi man kan måske forhindre, at flere bliver syge, for eksempel ved at sætte priserne op på cigaretter. Er du tilhænger af det? Jamen, vi har foreslået som konservativ, at vi skal sætte priserne på cigaretter op. Vi har foreslået 60 kroner per pakke, og det, der kommer ud af denne stigning, det skal vi bruge på forebyggelse og på sundhed. Fordi især de unge, det blev meget moderne igen at ryge blandt de unge, det synes jeg er dybt problematisk. Jeg har en datter på 18 år, hende og hendes veninder, de ryger rigtig, rigtig meget. Jeg har aldrig røget selv, men det ligesom blev ind igen blandt de unge. Og der har vi fundet ud af, at hvis man skruer op for prisen, så kan det måske gøre en forskel i forhold til de unge. Man kan jo opfordre til at tage en kop kaffe sammen i stedet for. Ja, min datter kan ikke lide kaffe, men hun kan lide grønne ting, så det drikker vi meget. Tiden er ved at være gået, ja. Men kan du kort sige, sådan, hvad er din vision for det danske samfund i fremtiden? Jamen altså, jeg vil gerne have et samfund, hvor det, der er udgangspunktet, det er de danske værdier, de danske frihedstraditioner. Retten til at bestemme over eget liv, krop, seksualitet, uddannelse, ægteskab, fremtid, det skal være den enkeltes. Og der er det enormt vigtigt, at alle de, der kommer og bosætter sig her i Danmark, at de bliver assimileret i forhold til vores demokrati. Og min vision, det er også, at vi skal simpelthen have nogle ghettoer om 12 år. Det skal være slut. For når folk bor i ghettoområder, så kommer de til at danne et parallelt samfund, og så bliver man i opposition til det omgivende samfund, og det er skidt for vores samfund. Vi skal mixes, og folk skal integreres, og det vi virkelig har været gode til i Danmark, det er siden skabelsen af Danmark, vi har taget det fremmede ind, bebejdet det og gjort det til dansk. Lige fra religion til juletræ til pølsevogn, og det skal vi blive ved med i fremtiden. Tak for besøget, og tak til jer, der så med.